Hej og velkommen til vloggen i dag. Vi er på vej op for at aflevere Freja i vuggestuen. Når vi har gjort det, så skal vi ind til Jørgen. Og så skal vi optage nogle vits. Så spørger Kasper. Jeg skal også lige få redigeret. Jeg tror faktisk lige, jeg skal redigere først, for jeg tror ikke engang, jeg er derhjemme endnu. Men lad os lige få afleveret hende her i Vuggestuen først. Vi skal forresten også lige finde på et godt clickbait-titel og thumbnail til dagens vlog. Jeg ved ikke, hvad der er sket endnu, men vi skal jo bare finde på et eller andet godt. Jeg skal lige hurtigt forklare det til jer, der ikke ved det nu. I den her uge her, der har vi clickbait-uge hele ugen. Så jeg vil prøve at lave så markant clickbait, jeg overhovedet kan på dagens vlog. Den, der kommer op i dag, der er det noget med, at jeg dør eller et eller andet, eller lider eller et eller andet. Men ja ja, men i dag skal vi også finde på noget. Det er en mission for i dag. Nu er Freja afleveret i vuggestuen, og jeg tror hurtigt, at tager bussen og så hopper op til Mathias og dem. Og så får jeg lige redigeret vloggen, der skal op her i dag. Får den lagt op, så det er ordnet. Jeg har også en spørg Kasper, vi lige skal lave et thumbnail billede til. Det skal også lige op, det kommer muligvis op i dag også. Ja, og så bliver vi udsendt med Jørgen bagefter, hvor vi skal filme. Så spændende! Og for helvede, det glemte jeg lige. Jeg skal også ringe nu til boligforeningen, angående den lejlighed der, som jeg nok får. Bare okay, ro på. Så har jeg fået redigeret vlog. Klokken den er 12. Jeg skal ned og skrive under på, hvad hedder sådan noget, lejekontrakt er det vel. Jeg har fået lejlighed. Jeg skal dog først flytte ind fra den 3. næste måned. Så der er lige 3 måneders tid til, før jeg kan flytte ind. Men jeg har fået lejlighed. Endelig, mand. Jeg glæder mig til at vise jer den. Det kan jeg faktisk lave clickbait på. Lad os se, om der kommer noget bedre, eller så bliver det et eller andet med at se min lejlighed. Eller jeg har købt lejlighed, selvom jeg egentlig kun har lejet den. Nå, fuck det. Jeg skal ned og skrive under nu. Fået skrevet under det hele. Der kan I selvfølgelig lige et par måneder, før jeg kan flytte ind, men ellers så har jeg den nu. Det meste jeg ikke havde ved det var, at det så farligt fint ud og rigtig sejt, der på vej over i slow motion, men min bukseknap sprang på vej herover, så jeg ved at tabe min bukser hele tiden. Det var så mindre fedt. Men lad os komme op til Mathias og dem igen, som ikke er hjemme, men lad os komme op til dem og få lagt den video op, vloggen op, så vi er klar. Jeg kunne kalde dagens vlog for shit, man. For sådan noget, denne kontrakt ændrer mit liv, eller kontrakten der ændrer, eller kontrakt med djævlen, eller okay. Ej, det er ikke godt nok. Det var alt for langt. Jeg skal finde på noget godt, ligesom jeg dør, eller et eller andet. Det er godt. Det er det, YouTube vil have. Clickbait. Nu er vi forordnet alle de ting, vi skulle, og nu er vi på vej over til Jørgen. For der skal vi filme et par videoer, så spørger Kasper, der skal bruges. Jeg senere, faktisk næste år, men til januar, men det får jeg at se der. Jeg kan ikke snakke så meget om det lige nu, men vi skal få lov at filme det nu med Jørgen. Hvad? Kom ind. Nå, men nu vil vi lige filme den første video, vi skal nå at filme 5. Så skal vi ned i kælderen hernede og filme bagefter. Det er rimelig nøjeren. Men vi filmer lige den her ene video heroppe først. Nu skal vi ned i Jørgens kælder og filme det resten. Den er rimelig nøje end den kælder, men det får jeg ikke at se lige nu.
For vi skal bare filme nu, vi er travlt, eller lidt bagud. Så er vi færdige ved hjørnet nu. Vi har fået lagt alle filerne over på min computer, så jeg har alle dem nu. Og så skal jeg redigere lidt på det. Der er bare en lige vil lave en del videoer. Altså hvis jeg siger det til jer, hvad det er, så dræber det lidt det hele. Så det lader jeg være med, men det er til at spørge Kasper, kan jeg sige i hvert fald. Nu der vil jeg tage til Nyborg. Ja. Det er det. Fuck, det er koldt, mand. Jeg vil hoppe i seng. Vi ses i morgen. Jeg vil redigere i morgen. Jeg gider ikke så redigere nu. Nu er jeg redigeret nok. Vi ses i morgen. Hej hej.